fucket lidt op her under opvarmning, så vred jeg rundt på min fod. Jeg trådte på et bræt herovre bagved. Så har jeg revet mit ledbånd over inden foden. Det går over lige med. Piver man over småting, har man ikke noget at gøre i de rigtige gladiatorkampe. Duellen går slet og ret ud på at blive på søjlen og slå den anden ned. Hit and run er en mellemting mellem amerikansk fodbold, rugby og basketball. Det er hårdt og udmarvende. På hængebroen er der ige plads til alle. Den svageste må vige for den stærke. Sumokuglen er ligesom at møde den ægte vare, altså en sumobryder. Er man for svag, bliver man bare smidt ud af arenaen. Gadeløbet er for gadedrenge og frække piger. Det er ligesom livet, vil man frem i verden, må man bruge sine albuer. Chiropraktor! Hvor gik det? Du bliver nødt til Arnhem. Hey, lig stille, lig stille, lig stille. Shit. Pludselig er det ikke sjovt længere. Den kvindelige udfordrer Sanne Brandt Nielsen var ved at miste balancen, men i stedet for at lade sig falde ned i de tykke madrasser, holdt hun fast i gelænderet. Og netop derfor blev hun slynget ned på gulvet præcis der, hvor der ikke var nogen beskyttende madras. Ingen ved, hvor galt det er, men alle ved, at det er galt. Uvidende om ulykken træner gladiatorerne troligt videre bag tilskuertribunerne, og der bliver gået til makronerne og matronerne. Jamen, jeg kender om det her. Ja, så det er så sjovt. Jeg skal bare give tæsk. Og så er det ellers de mandlige gladiatorers tur. Træning for fuld intensitet. Med hvad det indebærer. Robo, hvor er det vores skidt henne? Lige på knæet, lige på knæet. Lige under. Fuck! Kom nu, er der ikke en is på sidst derovre? Ja! En is! Knus den, knus den! Kom. Hvor er det henne, det siger du? Det er over på den anden side, kom. Ja. Kommer... Muskler og knogle. Jo, jeg ved ikke, jeg vred rundt i knæ, fordi du lagde dig oven på min underben. Ja. Jeg kastede mig bagover. Kom, ja, du kører bare. I arenaen er redderne fra Falk allerede fremme. Stille og roligt sikrer de sig, at Sanne Brandt Nielsen får den optimale beskyttelse under transporten til det lokale hospital. Armen er rød af led. Jeg tror, kravbenet måske er brækket, og måske noget med ribbenet bagpå. Og så har jeg en ved øjet, og så måske blodsmagen i munden. På træningslejrens anden dag er det slut for Sanne Brandt Nielsen. Hun kommer ikke med i gladiatorerne, men det betyder altså mindre i forhold til liv og førlighed. Endnu er det uvist, hvor alvorligt det står til med hende. Det kan ikke undgås, at de grimme uheld præger stemningen ved middagsbordet. Den begyndende træthed og tanken om, at det kunne have været en selv, lægger naturligvis en dæmper på selv det allerbedste humør. Gladiatorerne sørger for deres sårede krigere. De er til Ice. Han ligger der i mobilen nu, så kom på lidt. Det er til nogle af de andre. Det er nogle af dem, der ligger derovre og syge mænd. Tilbage i arenaen. Her en lille uge før de første optagelser er lyset på plads, og det fungerer. Jeg synes, det har været sjovt det der med at møde deltagerne og se, hvordan de træner herovre. Og der er en god stemning, der er en rigtig god stemning, og man kan mærke, at de virkelig brænder for det. Ikke? Der er lige en streg regning lige før. Ja, god stemning. Vi vil gerne sidde her nu og gejle det op. Ej, hvor vi glæder os og videre, men den har fået et tryk. Altså, der er en trykket stemning, fordi Sanne Brandt Nielsen jo altså slog sig for alvor. Altså, grønt bælte i taekwondo, ikke? Og blåt bælte i karate, så drømmer hun om en professionel boksekarriere. Alle glæder sig til det her. De tror et eller andet sted på, de kan vinde. Sanne Brandt Nielsen, hun er sikker på, at hun vil vinde. Og jeg må indrømme, jeg troede faktisk på hende. Det var min favorit. De har tjekket ryggen og nakken. Der er ikke sket noget. Til gengæld vil de beholde hende derinde for at tjekke, om hun har fået en hjernerystelse. Det skal man jo. Der er kun 5 dage til optagelserne til det første program. I morgen venter endnu en træningsdag. Og først derefter kommer svaret på, hvem der skal møde hvem, og hvem der måske i første omgang kun er med som reserve. Gladiatorerne har heller ikke sat det endelige hold endnu. Og der er heller ingen, der har sat sig selv af, selvom Hector altså er alvorlig skadet, og han ikke opgivet tanken om at være med. Han vil være med, koste hvad det vil, næsten da. Det går ikke godt, jo, men altså... Og så lige ser jeg nogle dage, så, og jeg får blive skruet ordentligt sammen med nogle skinner og noget, så skal jeg nok
skal jeg nok vågne op. Hector. Et stort smil og står aldrig stille. Fredag den 7. februar. Klokken nærmer sig 18, hvor det første program i serien skal optages. TV-folkene er på plads med alt deres udstyr og teknik. Kommentatorerne er velforberedte. De ser faktisk bedre ud end værterne. Det er bare lidt ærligt, at man selv skal sige det. Dommeren er helt klar. Klar til at dømme i kampen om de 250.000 kroner. Jeg er klar. Jeg er helt klar. Og heldigvis har Eva med til at hjælpe mig. Ja, hvor Kim han er den, der har overblikket, så skal jeg nok holde øje med resultater og point. Udfordrerne er blevet udvalgt. De to kvinder og to mænd er klar til at yde det bedste, de har lært. Men udfordrerne er oppe imod hårde odds og nogle hårde væsener, gladiatorerne. Jeg smed krykkerne i går, og jeg er med i aften. Ikke de aller, dem hvor man skal løbe så meget, men mere i stationære discipliner, hvor der er lidt mere power på. Så jeg er på banen i aften, og jeg er tændt, spændt og klar. Der er slet ingen tvivl, det er ingen rolle, det er mig. Jeg er Angel. De hedder ikke længere Henning eller Susanne, de hedder Hector og Angel. Sammen med blandt andre Rix, Taurus, Nikita og Medusa udgør de det frygtindgydende hold af gladiatorer, der kun har én opgave. At forhindre enhver udfordrer i at vinde førsteprisen på 250.000 kroner. Og gladiatorerne, de er klar til kamp. Der er mange billeder af det alvor, det her. Nu er det så Hector, der skal i duel med Brian Nielsen. Michael fik altså max point i duellen alligevel. Lad os se, hvad Brian kan gøre, når han skal kæmpe imod den imponerende Hector! Jeg tror nu ikke, at Brian skal være så bange for Hectors fysik. Han skal mere være bange for Hectors hurtighed. Er du klar? Og, for de har jo nogenlunde samme højde og drøjde. Men Hector er meget hurtig i den her. 3, 2, 1... Nå ja, ordet hurtighed, det var vist det, jeg lige brugte før. Og hurtigt gik det. Og vi kan også godt tillade os at sige, at det ikke rigtig gik overhovedet for Brian. Det var måske i virkeligheden et spørgsmål, om han ikke var modig nok til at stå deroppe. Fordi det er også noget med, at man skal besejre frygten, når man står så langt oppe i luften der. Sykkede han der med den entré, han lavede? Nej, jeg ved sgu ikke lige, hvad der skete der. Det er bare for noller. Det er bare for noller. Nå, tak, min ven. God præstation af Hector selvfølgelig, men du har altså scoret på samlebånd, havde jeg nær sagt. Er der fysik tilbage til for Henrik Spahn? Det er der, det hele bliver afgjort. Jamen, det er min favorit. Det er din favorit? Det er det, vi vil høre. Så da jeg får min hand på, så kigger jeg ham ind i øjnene. Så kan jeg se de flakker rundt i hovedet af ham. Altså, det var jo kun en dreng, jo.